Vi er jo herude og kigge efter vores heste her på Ulshale. Og vi har lige fået 4 nye heste til flokken, så nu går der i alt 8. Og det er jo vildheste, så de er lidt mere sky end normal heste. Så vi holder os på god afstand af dem, og vi kan se flokken heroppe, som er 5 ud af de 8. Og de har allerede opdaget os, og vi kan jo se, at der er lidt forskel på de nye heste og så de gamle heste. Så vores gamle heste, de er meget mere brede over ryggen. De har simpelthen levet godt, for at være helt ærlig. Og så er det også vallakker, altså det vil sige, de er kastreret hanheste. Brede over skuldrene, meget højere. De nye heste, vi har fået, der har vi fået 2 hopper, altså 2 dameheste. Og så har vi også fået 2 vallakker. De er lidt mindre, smallere over ryggen. Og det kan have noget at gøre med, at de har gået en større flok, så der har været mere sådan kamp omkring føden. Men det tror vi ret hurtigt ændrer sig herude, fordi at vores egen heste, de tingerer jo til, at de er lidt på den runde side. Men det skal de jo også være, når vi har dyr, som vi har her. Jeg tror, det var en fugl. Så har vi jo helårsgræsning med vores dyr, og vi har ikke tilskudsfodring. Det vil sige, at vi fodrer dem ikke om vinteren. Der skal de simpelthen selv ud og finde deres føde i naturen. Og det er jo både inden for krattet af, det er skud, det er græs, og de skal... undskyld, du må ikke falde. Og derfor så skal de helst lægge sig lidt ud. Og det kan vi også se. Der står en der her og kigger på os herhenne. Og jeg tror, det er en af de nye. Se, hun er meget, meget smal og holder godt øje med os. De går over og kigger lidt, de gamle af dem. Og holder øje med os selvfølgelig, men er ligeglade med, hvordan vi egentlig ellers bevæger os. Altså, vi vil ikke have, vores heste er i kontakt med mennesker. De må ikke være opsøgende. Det her, det er vilde heste. De er her for at pleje naturen. De er her for at højne naturværdien og biodiversiteten herude. Og opsøgende heste kan både for det første være rigtig irriterende, når man er inde i et naturområde. Heste, der går efter en, men de kan faktisk også virke lidt skræmmende. Så vores heste, de skal holde sig på god afstand, og det gør vores heste også herude nu, som man ser. Så holder de sig ud i periferien, og de går lidt væk, når vi kommer for tæt på. De holder stadig øje med os, men det er en rigtig, rigtig fin adfærd, og den skal de gerne blive ved med. Så det er forbudt at fodre dem. Det er ikke klappeheste, vi har. Det er naturplejeheste, og det skal de helst blive ved med at være. Nu skal jeg også passe på, at jeg ikke falder. og det tror jeg, at de kommer til at klare sig rigtig, rigtig godt med. Fordi hvis man lige vender sig om og kigger ud, så kan man godt se, at de trækker sig tilbage i landskabet. Hvad er baggrunden for hele det her hesteprojekt? Jamen altså, baggrunden det går faktisk meget dybt ned. Det handler omkring, at vi i Naturstyrelsen har en forpligtelse til ligesom at undersøge biodiversiteten. Og det er jo et projekt, som har og en vej, som ligesom er lang og startet lang tid før hestene. Men det handler simpelthen om, at vi skal understøtte mangfoldigheden, biodiversiteten, og skabe nogle bedre vilkår for vores natur. Og så er hesten en af vores redskaber til ligesom at komme derhen af. Så man kigger på naturen som lidt mere dynamisk og noget, vi skal løfte. Det er en af vores målsætninger i Naturstyrelsen. Og så har vi nogle virkemidler til det. Og herude, der er det græsning. Det er helårsgræsning. Det er uden tilskudsfodring. Det er med kvæg. Det er med heste. Og om sommeren, så går der faktisk også nogle geder rundt omkring herude til at bide lidt i buskene. Så vi kigger ikke på det her som, at nu skal vi have heste hos Naturstyrelsen Storstrøm. Vi kigger og siger, nu skal vi have nogle virkemidler til at kunne løfte den her forvaltning af vores naturområde op. Og der er hestene rigtig, rigtig, et rigtig, rigtig godt værktøj at trække med ind, fordi de gør noget andet end kvæget. Altså kvæg og heste supplerer hinanden rigtig, rigtig godt i deres græsning. Og de supplerer hinanden rigtig, rigtig godt på helårsbasis. De går også tit sammen. Men de kan ligesom tåle at gå ud hele året. Hestene her er jo eksmoponies, og man har jo lavet forsøg med dem over hele verden, hvor man simpelthen satte dem ud og kiggede, hvor meget
hvad kan den her stamme egentlig? Og man har jo også haft dem i Danmark siden 60'erne henne på Terø, som ligger lige ved siden af møen. Og simpelthen fundet ud af, at de er ekstremt dygtige til ligesom at leve ude i naturen og leve det her lidt mere barske liv, hvor man ikke kommer på stald, og man får ikke fodring, og man, når der kommer en dyrlæge, så står dyrlægen sådan lidt ligesom vi gør nu, og lidt tættere på med en kikkert, og så tilser dem. Og det er de rigtig, rigtig dygtige til. Rigtig hårdfør. Det samme er det med meget det kvæg, vi har ude. Det hårdfør naturplejekvæg, som kan tåle at gå ud hele året. Og det er de virkemidler, vi trækker ind til vores forvaltning her. Og så gør vi det jo alt sammen for at se, når vi skal skabe flere levesteder for vores insekter. Vi skal understøtte vores sjældne naturtyper. Vi sidder lige nu på en tidvis våd eng. Lidt mærkeligt, når har hedelyng, ikke? Men, og vi skal kigge på de forpligtelser, vi har over for EU. Det er også Natura 2000-området. Så alt det putter vi ind i en kasse og siger, nå, biodiversitetsforvaltning, træk det op. Hvad for nogle redskaber kan vi bruge? Bum. Heste, helårsgræsning, kvæg. Er der andet, vi kan gøre herude? Der har jo været noget med noget, vi har set tidligere noget vand også, det vi kørte. Vi snakker meget sådan om hydrologi. Er der mere, vi kan gøre der? Så det handler jo egentlig om, ikke så meget om hestene, men mere om det mål, som vi har, altså med at skabe mere biodiversitet for naturens skyld. Og der er hestene simpelthen vores værktøj, blandt andet. Hestene er bare en del til at nå målet, som I gerne vil. Ja, ja. Og vi har jo været så heldige at få finansieret hestene af 15. juni-fonden, som også er med inde til ligesom at løfte det her. Og det har de jo gjort. En ting er, at de har finansieret hestene herud til alle 14 faktisk. Så det er virkelig, virkelig sejt. Men de har også været med til at finansiere, at vi ligesom har fået kigget på, hvordan kan vi se, at vi når i mål. Kan vi lave en form for monitorering, en overvågning, hvor vi kan se udviklingen gennem tiden? Og der er vi i gang nu. Vi er i gang med at kigge på, er der noget, vi sådan meget nemt og meget let kan gøre løbende, for ligesom at se, er der kommet mere struktur? Er der kommet flere blomster? Hvad for nogle blomster er det? Er de gule? Er de hvide? Er de lilla? Helt simpelt. Men for ligesom at få den der adaptive forvaltning, hvad man kalder det for, altså hvor man ligesom går ind og siger, nå, men så rykker vi på nogle værktøjer her. Virker det? Hvis det virker, så er det mere det, vi skal have. Er der nogle andre ting, vi skal hente ind i vores værktøjskasse? Så hestene, rigtig godt værktøj, men hestene er med til at underbygge projektet om at skabe mere biodiversitet herude. Hvad er din rolle i projektet? Altså, jeg er en naturskovfod på Naturstyrelsen Storstrøm, og det er jo hele vores enhed, der tager sig, hele vores geografi, men os, der sidder og arbejder med naturpleje, vi sidder jo, og naturforvaltningen, vi sidder i et team, et naturteam, hvor at det er jo ikke kun mig, men det er også nogle af mine rigtig dygtige kollegaer. Nogle af dem har arbejdet rigtig lang tid med det her, og nogle af dem har været med til at få de første heste herud, og er simpelthen super dygtige, og er med til, at vi ligesom kan sidde her i dag og kigge på heste. Men vi sidder sammen, og så har vi jo nogle skovløbere rundt omkring, og vi har en her på Ulshalegård, som også er vores, ligesom vores daglige stykke herude, som holder den løbende drift. Altså den løbende hold øje med hestene. Er de her alle sammen? Ser de godt ud? Går de pænt? Opfører de sig normalt? Og så kommer jeg så herud og kigger til dem, især omkring vinteren, at jeg har mere herude, for ligesom at se, er der føde nok? Hvordan ser de ud? Vi har dyrlæge med herude en gang om året også, og kigge til dem for dyrlægens bedømmelse på, er det nogle flotte heste, vi har. Kan vi stå inden for det, vi laver rent dyrevelfærdsmæssigt og rent etisk? Fordi det er også en ret stor del af det. Altså, vi skal også lave naturpleje, men vi skal også følge lovgivningen. Så det går lidt hånd i hånd. Altså, naturpleje, forvaltning herude og dyrevelfærd, det går vi lidt op i. Og så er vi jo så heldige og beriget herude, og vi har rigtig, rigtig mange mønbrugere og rigtig mange gæster herude, som også er vores øjne og ører, når vi ikke selv kan være herude. Fordi at Naturstyrelsen har jo adgang 24 timer i døgnet, og vi er så heldige, at folk herude også holder øje og holder rigtig meget af vores dyr og også vores heste, og melder ind, hvis der er et eller andet, der er unaturligt, noget, der de opfører sig mærkeligt, eller at der er nogle af dem, der kommer til skade, for det sker jo desværre en gang imellem. Du nævnte 15. juni-fonden. Mm-hmm. Hvad er det? Det er jo en fond, der understøtter kultur og natur i Danmark.
Og det er en af de fonde, der er med til ligesom at kunne realisere nogle projekter, som måske kan virke lidt uoverskuelige, men at de så er med til at løfte og højne det. Og her har de været inde og hvad det hedder, finansiere hestene, alle 14. De har været inde og finansiere, at vi har fået kortlagt en metode til ligesom at monitere løbende på vores forvaltning. Og de har også tidligere været med inde og finansiere, at vi har fået kortlagt, hvad for nogle arter er det egentlig, vi har særlig fokus på her. På Ulshale og i Klinteskoven. Og det er jo en rapport om sommerfugle, om biller og om svampe. Og den bruger vi jo så i vores videre arbejde. Simpelthen til ligesom at pulje ind og få hvad det hedder, mere viden ind til, at vi kan træffe nogle af de rigtige beslutninger. Både Ulshaleskoven og Klinteskoven er jo en del af noget af det, der de jo bliver urørt skov fuldstændig. Har været delvist også tidligere. Fundet ud af, hvad er det for nogle sjældne arter, vi har der. Hvad er det for nogle arter, vi skal passe særlig meget på? Hvor er det, vi ikke må gå ind og røre ved noget? Og så har vi simpelthen også brugt det simpelthen til at finde ud af, om der er måske også nogle arter her, som har brug for noget hjælp. Vi har vores sortplettede blåfugl på Højmøen, som vi ved jo er der, men vi har jo også brug for at finde ud af, hvordan understøtter vi arten, så den bliver ved med at være her. Og vi har også sommerfugle herude, som vi passer på og værner om. Men vi vil jo gerne sikre os, at vi ikke bare værner om dem, men vi simpelthen sørger for, at de har en god bestand. Og det er hestene med til at skabe. Og det er hestene med til, ja. Og det er lige præcis, så ved vi, bum, så ved vi, hvad vi har, ikke også? Og så kan man sige, hvad er det så for nogle værktøjer, vi skal bruge for at gøre det bedre? Og det er der, hestene kommer ind. Og det er det, de kan. De kan simpelthen gå ind og hjælpe os med at skabe de der strukturer, de der formklipninger, hvad det hedder, rode rundt i jorden, så at der er hvad det hedder, plads til blomster og biller og sommerfugle og svampe også nogle steder. Du nævnte, at der er i alt 14 heste. Ja. Jeg ved, de er kommet i to omgange. Ja. Hvor kommer de alle sammen fra? De kommer hen fra vores rigtig gode kollegaer i Naturstyrelsen Fyn fra Langeland. Der har de rigtig, rigtig mange heste nede på det sydlige Langeland. Og de har så mange, så de har avl derhenne, og så sælger de ud en gang imellem, altså en gang eller to om året. Og det var jo der, vi fik vores første heste fra, og det var også der, vi fik vores anden kul heste fra. Vi har ikke avl her. Vi har ikke nogen hingste. Vi har to hopper på den her side, og en eller to på den anden side. Men vi har ikke nogen hængste, så det gør vi for ikke føl. Og det er meget, meget bevidst, vi ikke får føl. Det er nogle helt andre ansvar, man så har for sine dyr, når man begynder at få føl på dem. Eller hvis det var køer, for kalve på dem. Nu har vi ikke køer herude endnu, men det er noget andet. Så man skal have lidt et andet ansvar, når man står der med heste, som skal fugle. Og vi har valgt at sætte vores fokus på naturen til at starte med. De spor, som hestene sætter i naturen, dem finder man også oppe i Ulshaleskoven. Ja. Kan du fortælle lidt om dem? Altså, vi har to flokke her. En på den vestlige side af vejen, og en på den østlige side af vejen. Og den på den vestlige side af vejen, det er her, hvor vi sidder nu. Og det er her, vi har fået de fire nye heste ind, så nu går 8 i alt. Og så er der en asfaltvej, og så på den anden side, altså i selve et stort Ulshalekompleks, Skansen, fællesgræsning og hele vejen ud til Nordstranden, der går en anden flok heste. Og det er faktisk en af de gamle, der er ikke blevet sat nogen nye ud. Og der går 6 heste derover, og de bevæger sig frit mellem skanseområdet, ud ind igennem skoven, ud på fællesgræsning og hele vejen ud til Nordstranden. Og gør et rigtig godt arbejde. Herover på den vestlige side, der har hesten jo også adgang til skov, men ikke lige så store skovkomplekser. Og det er mere elleskov, eller elleaskeskov, som naturtypen hedder. Og det er især op langs Ulshalevejen, at de ligesom, når man kører på Ulshalevejen, så kan man faktisk godt se lige pludselig, der er et lille hegn. Og det er fordi, det er slutningen af hegningen ud mod vejen. Men lige nu, der er den opdelt på to sider af Ulshalevejen.
Og så går telefonstien går jo igennem hernede på den vestlige side. Og der er store passager, sådan så man kan komme, dyrene kan komme over telefonstien, men telefonstien er hegnet fra. Det er jo åbent for folk at komme her endda 24 timer i døgnet. Ja. Det er jo rigtig flot, at staten er så rundhåndet. Men, ja. Men hvad skal man gøre som besøgende, hvis man pludselig står over for en af de her vilde heste? Ja, altså man er jo altid velkommen hos os. Og det er jo heldigvis det, vi kan som Naturstyrelsen og som en del af staten, ligesom at understøtte vores friluftsliv. Og friluftsliv betyder også, at man har adgang til naturen. Når man så kommer herude, så hvis man ikke har lyst til at gå på telefonstien, men har lyst til at bevæge sig lidt ind i området og kigge lidt, eventuelt ind på heden eller heromme bagved, så er man også meget, meget velkommen. Man skal bare huske at holde afstand til hestene. Man skal gerne holde sådan 20 meters afstand til en hest. Og så skal man huske at have sin hund i snor. Og det er rigtig, rigtig vigtigt. Især det med hunden. Især det med at holde afstand. Lad være med at fodre hestene. Det vilde heste, de skal ikke blive håndtomme. Det får de simpelthen ikke lov til. Vi kan ikke have håndtomme heste herude. Og det er det samme med kvægene. Hold god afstand. Hvis der ligger en hest og slapper af, så ligger den normalt ikke og slapper af, så skal man ringe til os. Det er unormal adfærd, når man går hen til den. Hvis de står i en flok, og der ligger en ned og slapper af, helt normal adfærd. Hvis du ser en hest, der ligger hende alene i et hjørne og ikke rejser sig, når du kommer hen, så ring. Men ellers så er det jo dyr, som skal være på dyrenes præmisser, og derfor så skal de have lov til at kunne agere frit. Og de skal ikke tæmme sig også, og de skal ikke fodre sig også. Og de skal ikke klappe sig også. Så hold afstand, hold hunden i snor, og så gå på opdagelse, fordi at både her på den vestlige side, men også inde i skoven og også ude på Nordstranden, der sker rigtig mange ting lige nu. Og man kan se fra gang til gang, hvor man er derude, at de små ting sker. Og på et tidspunkt, så tror jeg også, man kan se nogle større ting sker. Vi ser jo allerede ude på Nordstranden, hvordan at vandet og krattene bliver brudt op, og der kommer dyr ind igennem og skaber lidt sådan et, jeg får lyst til at sige sådan et savannebillede-agtigt, men det er jo noget mærkeligt noget, når man sidder hernede på Møen. Men der sker noget andet. Det gør der. Og så er det jo også bare nogle fede oplevelser at have i naturen. Altså gå ud og lede efter en hest, man ikke rigtig må komme tæt på. Det er da fedt. Det er da oplevelser. Så det skal man bare være meget, meget velkommen til. Men husk, hold afstand. Og så bare observer dem. Men det virker på mig, som om hestene selv sørger for at holde en vis afstand. Ja, det gør de. Det gør de. Der er de heldigvis rigtig fint programmeret, hvis man kan sige det på den måde. Altså, det ligger ikke i Exmo Ponys natur at komme hen til dig. Og sådan skal det blive ved med at være herude. Så de skal have lov til at gå, når de har lyst til det. Og det gør de jo også, altså. Som vi selv kan se nu, så de var her lige før, ikke? Og nu er de jo gået. De vil hellere være lidt for sig selv. Du talte om EU. Natura 2000. Natura 2000. Mm-hmm. Hvad er EU's engagement i hele det her? Ja, jeg skal starte med at sige, at jeg er ikke ekspert i det her. Jeg skal også starte med at sige, at vi tager det udelukkende ud fra Ultale. Men altså, vi har jo et Natura 2000-område hernede, som er med til at beskytte den natur, der er her, og som gør, at vi får nogle hjælpemidler til ligesom at forvalte. Altså vi gør det, at det bliver kortlagt af vores kollegaer i Miljøstyrelsen, som er ude og kigge på, hvordan har naturen, hvordan er den udviklet sig siden sidst, og hvad for en naturtype er det. Det her, det er tidvis våd eng, vi sidder på. Og så er vi jo forpligtet til ligesom at gøre, hvad vi kan for at få det til at komme i god bevarelsestilstand. Og det er jo også der, hvor man siger, at hestene kommer ind som et redskab for det og hele os græsningen. Hvad vil være det største mareridt med hensyn til hestene? Vil hård frost eller sne, der dækker hele området, vil det være et specielt problem? Altså, det er noget, vi har tænkt over, det er også noget, vi snakker løbende med vores dyrlæge om. Altså, så frem vi vil få hård frost herude,
så ville det første, vi ville gøre, var at kontakte vores dyrlæge og sige, hvordan kommer vi igennem det her? Vi skal lige ud og kigge på det her sammen. Og så ville det være, ligesom alle andre steder, vi har helårsgræsning, en tæt dialog og opfølgning. Både med dyrlæge, når det er vores egen dyr, men hvis det ikke er vores egen dyr, så med dyreholder. Der er jo noget, der hedder, altså hvis det bliver ekstrem vinter, så tager man den derfra, og så tager man den ud fra, hvad ens dyrlæge ligesom rådgiver en til at gøre. Fordi vi også har et dyrevelfærdsaspekt, vi skal kigge på. Men det værste mareridt ville nok være, hvis hele hegnet forsvandt, og der var vilde heste på hele møen. Så tror jeg, jeg ville have et problem. Det vil nok. Det andet, det kan man, det er der rigtig dygtige mennesker, der kan hjælpe en med. Men heste ud over hele møen, der begynder jeg at være sådan lidt lost. Også fordi de går jo, når man kommer hen til dem. Det er jo ikke ligesom en tamko, du lige ryster en pose korn med, eller en spand korn med, og så kommer den. Så der vil jeg nok, puha, det vil jeg gerne undgå. Med hensyn til det her naturplejeprojekt, hvad er jeres forventninger til ændringer i den natur, som hestene går i? Ja, altså man skal jo som lokal herude og besøgende jo forvente, at der sker noget andet. Altså for det første så ændrer vi jo tankegangen med, at, og det har vi jo gjort et par år nu, men langsomt begynder man at se ændringerne, at der går dyr herude hele året. Det vil sige, at der også skal være mad hele året. Det vil sige, at sådan noget græs her, det står og ser lidt træls ud, synes nogen. Men det er jo godt, fordi det er mad til om vinteren. Og det er noget, man skal lære at holde af. Det betyder også, at hvis man lige kigger rundt, så er det måske et dårligt eksempel, så kan man nogle steder lige se, lige ved siden af dig, at der stadigvæk står blomster og blomster. Og vi er altså i november, og vi har blomster, der blomstrer herude naturligt. Så der kommer til at være mere sådan biomasse herude. Mere vinterføde. Så det kommer til at ændre sig. Og så kommer der jo også til at ske det, at der kommer nok nogle flere buske op. Der kommer nok til at være nogle krat, der ændrer sig. Der kommer til at være nogle overgange til skoven, der bliver bredere. Der kommer til at måske være lidt mindre tagrør nogle steder inden for hegningerne, fordi hestene vil gå og spise dem, når de kommer lige i starten med fuld af sukkerstof op. Vi vil se, at vores hele den måde, vi ser skoven på, de steder, der er græsning på, vil også ændre sig. De vil blive lidt mere lysåbne hen over tiden. Der vil måske komme lidt mere urtevækst op inde i skoven, og ikke kun være den her nu vil jeg ikke kalde det en død bund, men en meget bevokst, vegetationsmæssig færdig bund, urtefærdig bund. Den vil måske ændre sig en hel del, det har jeg i hvert fald en stor forventning om, den gør. Vi vil se nogle af de steder, hvor at der er vådt. Der vil måske blive mere vådt. Der vil også være nogle steder, hvor at når man kommer helt ud på den nordlige del, nu i Nordstrand, der vil komme nogle steder, hvor der måske er blotlagt sand, hvor der ikke har været blotlagt sand før. Der vil være nogle steder, hvor at der kommer måske lidt mere tråd op. Vi vil se nogle bredere overgange i de våde områder op til. Måske ændrer vegetationen så også, hvis man går op i det. Det vil den gøre. Men man vil kunne se, at der kommer måske nogle nye arter til. Der kommer måske flere af de her rosetplanter, nøjsomme planter, der har brug for noget mineraljord. Så vi vil se nogle ændringer, og det er jo så fantastisk med naturen, at det er jo ikke bare fra den ene dag til den anden. Det tager tid. Så at vi har haft helårsgræsning, og vi har haft heste herude på Ulsal i nogle år nu, gør jo ikke, at der er bum, sket alt muligt spændende. Men det er jo heldigvis ligesom alt andet, så tager det noget tid, og så kan vi få lov til at være en del af at observere, hvordan det udvikler sig. Og det bliver rigtig spændende, men der kommer til at ske noget andet. Og det, man kommer først til at lægge mærke til, det er jo, at der er en masse af de her ture, der står med det her visne græs, og det skal man lære at elske, fordi det kommer vi til at se mere af. Det er skideskønt. Må man godt bande? Ja. Det er godt. Så det bliver rigtig godt. Vi glæder os.
har man planer om at sætte andre dyr ud? Ja. Altså, vi har jo faktisk andre dyr herude på Ulsale. Vi har jo kvæg, der går her hele året. Og så har vi faktisk også geder, der går rundt om sommeren. Vi har geder inde på heden til ligesom at tage birken. Nu siger jeg at tage birken, men i hvert fald gøre et kraftigt indhug. Vi har vortebirk, som breder sig helt vildt meget. Og hvis det ikke skal blive en skov, men stadigvæk blive ved med at være hedepræget og have de her store ene, så er det rigtig godt at få gederne ind. De går meget mere efter ved hele året rundt, end vores hestene. De gør jo også, som vi kan se. Men de er måske lidt mere om vinteren, hvor gederne de også tager de der sommer og efterår ved. Og så er der måske ikke planer om flere dyr lige nu, men det kunne da være spændende. Har du nogen i tankerne der? Nej, jeg tænkte bare på, om det her projekt også ville skabe andre levevilkår for fugle. Nå, på den måde. Fordi det må jo, hvis naturen ændrer sig, så vil det jo indbyde andre arter til at komme. Ja, men det vil det helt sikkert. Hvad for nogle fugle? Vi venter og se, hvad der sker. Men det bliver helt sikkert spændende, fordi det kommer til at være inden for alle artsgrupper, der kommer til at ske noget. Så det bliver rigtig, rigtig fint. Og vi har jo mange fine fugle. Jeg så blandt andet lige havørnen på vej herned. Fantastisk fugl. Det tror jeg kun, vi kan glæde os til, fordi der kommer til at ske noget, også på fuglefronten, også på insektfronten, også på sommerfuglefronten, billefronten. Altså alle de der små artgrupper, dem skal man holde øje med. Og så er det jo et fantastisk sted, hvis man er nørd at komme herud, fordi her er så mange forskellige naturtyper samlet på et sted i én forvaltning. Mm. Og det ser man altså ikke særlig mange steder. Altså når vi går her, så er der jo tidvis våd eng her, ikke også? Og så er der hede herinde, og så er der Elle Askeskov, og så har vi noget overdrev, og vi har gammel egeskov, og hvad filen? Vi har også noget, der minder lidt om Jylland nogle steder. Det er skønt. Så der er rigtig, rigtig mange naturtyper samlet på et sted, under et hegn i en forvaltning. Og det kan man godt være stolt af herude. Det er rigtig fint. Hvorfra kommer din interesse til naturen? Ja, jeg tror vist nok, den kommer helt grundlæggende. Det er simpelthen noget, jeg har lært fra jeg var barn af. Men det her med at nørde den lidt mere og vælge det som en karrierevej, og det, jeg gerne vil arbejde med, det kom nok relativt sent. Min far han sagde altid, da en gang han var barn, inden så ville han være skovfoder, eller også ville han være landmand. Og min bror han er landmand, og jeg er skovfod. Men jeg synes, det er ret fedt. Altså, man bliver jo helt høj at være herude i skoven og ude i naturen. Og så kunne få lov til at skabe levesteder fra arter. Og simpelthen være med til at tænke ud af boksen for ligesom at understøtte biodiversiteten. Det er jo lidt et drømmejob. Men det synes også, at det... Der er mange forventninger, og det er jo skønt, og især til en selv. Så det er bare, det ved jeg ikke, det kommer sådan helt grundlæggende. Det er helt klart blevet mere nørdet gennem tiden. Men jeg er også blevet helt høj af at være i dit selskab, så jeg vil sige tusind tak for, at du tog dig tid til at komme herop og tage mig med herud. Det var en fornøjelse. Selvfølgelig, og alle er jo altid velkommen. Tak skal du have. Selv tak.